Hvordan? Ja, det er jo dig, der starter. Ja, det er det, jeg kan altid. Nå. Jeg kan nu byde velkommen til en skuespiller, som hedder Ken Nørgaard. Ken Nørgaard er skuespiller, men vi kender ham nok bedst som Kaptajn Haddock fra Tintin og Kai fra Kai Andrea. Hvorfor startede du som skuespiller, og hvornår? Hvorfor starter man som skuespiller? Det er først og fremmest, fordi man vel ikke kan lade være, vil jeg sige. Jeg var faktisk uddannet skolelærer, Okay. men så blev jeg indblandet så meget i amatørteater og det, der hed studenterscenen dengang. De lavede noget, der hed Collage-truppen. Ja. Hvor vi er mange, der startede, blandt andet sådan en som Ulf Pilgaard, og ja, et hav af mennesker startede der. Okay. Og så søgte jeg så optagelse på en elevskole, det var så Det Kongelige Teater, og der blev jeg så optaget første gang prøvet, og så gik jeg der på Det Kongelige Teater i 3 år, så fik jeg lov til at kalde mig skuespiller. Ja. Hvem er Kaptajn Haddock i Tintin? Og kan du genkende dig selv i Kaptajn Haddock? Nej, det kan jeg ikke. Men jeg tror, jeg blev valgt til at indtale. Jeg har jo ikke Kaptajn Haddock, jeg har kun hans stemme. Ja. Der havde jeg åbenbart den stemme, de bedst kunne lide, dengang de castede til stemmerne i Tintin. Ja. Jeg har faktisk været igennem samtlige Tintin-film 3 gange, og været Kaptajn Haddock alle gange, plus forskellige bifigurer også. Ja. Og så har de jo lige lavet en ny Disney, de har lavet en ny Tintin-film, hvor det sådan er, ja, de er stadigvæk tegnede figurer, men de er tegnede over rigtige mennesker, som har gennemspillet det hele. Og der bliver også testet til stemmen til Kaptajn Haddock. Ja. Og den stemmeprøve bliver så sendt til Amerika, og så skal man have en udtalelse. Og så fik jeg en udtalelse derovre fra, der hed, at det var afgjort langt den bedste stemmeprøve til den danske version af Kaptajn Haddock. Men eftersom jeg var fyldt 77, så turde de ikke satse på mig, fordi de regnede med at køre den der serie de næste 10 år. Og så var de bange for, at jeg skulle dø i mellemtiden. Så jeg blev ikke Kaptajn Haddock i det sidste. Nå, det var synd. Ja, det ved jeg ikke. Så er der en anden en, der får chancen. Ja. Jo, hvem er skurken Rastapopoulos, og hvordan forbereder man sig egentlig til at lægge stemme til sådan nogle figurer? Man forbereder sig ikke. Nej. Altså, for det første, så har man fundet en stemme til Kaptajn Haddock, og den kører man jo videre med hele tiden. Ja. Og ellers så sidder man der, og så siger det, du skal også lige have den figur, der kommer ind der. Ja. Og så ser man lige den figur og hører, hvordan han lyder på originalsproget. Og så laver man en ny stemme til den. Så det er noget, man laver på stedet. Nu sidder man stille og roligt og ser på skærmen, og så laver man stemmen om. Javel. Du var jo også med, nu hopper vi lige noget andet. Ja. Du var jo også med i den aller sidste Olsen-banden, den der hedder Olsen-bandens sidste stik. Hvordan var det egentlig at spille over for Urs Bryg og Morten Grundvald og Paul Bundgaard dengang? Jo, altså nu har jeg jo arbejdet med dem i mange andre sammenhænge, så vi kendte hinanden godt i forvejen. Okay. Og det jeg skulle lave, det var en enkelt scene, ikke? Hvad var jeg? Jeg havde vist noget taxaselskab eller sådan noget. Du havde kun et taxaselskab, der hed Valby Taxa. Nej, husker du godt. Ja, jeg havde faktisk glemt, at jeg var med i den film, det er rigtigt. Men det drejer sig om en dag i mit liv, hvor jeg har været ude på Nordisk Film og lavet det der. Nå. Og jeg tror, det kun var Morten, jeg var sammen med der, ikke? Jo. Tror jeg, fordi jeg tror ikke, de andre var der.
Nej, det var det ikke. De var nogle andre steder. Ja. Men det må da have været sjovt at være sammen med sådan en som Morten Grundvald, tænker jeg. Ja, jo, det er det. Men vi kendte godt hinanden i forvejen. Ja. Du må regne med, at som skuespiller, så har man jo været rundt på mange teatre og spillet mange forskellige roller. Ja. Og så har man også lavet radioteater, hvor man også har mødt de forskellige skuespillere. Ja. Så jeg har været meget sammen med, mest med Ove Sprogøe og Bundgaard. Ja. Ikke så meget med Morten, men de to andre har jeg arbejdet rigtig meget sammen med. Mm. Og så har du også arbejdet, og det har jeg altid lagt mig. Du har også arbejdet sammen med sådan en stor stjerne, dengang der levede, som Dirch Passer. Ja, det har jeg nu ikke. Jeg har været sammen med ham en enkelt dag på film. Ja, så nej, ham har jeg ikke haft det store personlige kendskab til. Nej, men ellers er Morten Grundvald en fin fyr, er han ikke? Jo, meget. Han er en meget dejlig fyr, og begavet og har betydet meget for dansk teater og film. Ja. Hvordan startede så Kaj og Andrea dengang, da det skulle starte? Det startede sådan set ved, at det var den eneste arbejdsløshedsperiode, jeg har haft som skuespiller. Der kedede jeg mig lidt, og så var jeg var også uddannet skolelærer, så jeg blev ansat i sådan en fritidsklub oppe i Nivå, hvor jeg skulle lære ungerne at spille billard og skak og sådan noget. Ja. Det var meget hyggeligt. Og så fik jeg ovenkøbt penge for det, så jeg kunne betale huslejen. Men så var der en, som var konsulent for børneafdelingen i Danmarks Radio, som sagde, hvorfor gør du ikke noget der? Og så skrev jeg ind til Jimmy Starr, som var chef for småbørnsafdelingen. Og han ringede dagen efter, og så havde jeg et job derinde. Og så var jeg med til noget seminar, som Mogens Wemmer holdt. Og der sad jeg og hørte på alle de pædagoger, der dengang styrede dansk småbørns tv. Og det synes jeg var, for at sige det på nudansk, røvkedeligt. Så jeg brokkede mig. Hvorefter Mogens Wemmer siger, så skriv der noget selv. Og så skrev jeg nogle historier om papegøje og mig, og så en god ven, der hed Paul Køller, som kom med sin guitar. Og da det blev for kedeligt, så opfandt jeg Kaj som legekammerat til Andrea. Som for øvrigt, da Hanna Willumsen, som vi havde bedt om hun ikke godt ville sy en, det er det, hun er blevet berømt på at sy alle de der dukker, om at sy en papegøje. Ja. Så kom hun med den, så siger jeg, den skal hedde Andrea. Det gik der 14 dage med, at de andre accepterede, man kunne ikke kalde en papegøje Andrea. Det var fuldstændig tåbeligt, det skulle hedde Poppe eller sådan noget lignende. Men det var nu min hævn over min mormor, som hed Andrea. Så jeg fik lov til det. Til gengæld, da hun kom med Kaj, så da jeg sagde, at den hedder Kaj, det var der selvfølgelig hedder den Kaj. Så ja, det blev Kaj Andrea. Ja, sådan. Du spiller jo, hvordan spiller man en Kaj uden at blive set og kun hørt som Kaj? Ja, altså dengang, der blev jeg jo også set. For der var det jo mig, der havde Andrea. Det var jo først, når jeg gik ud af døren af vores lejlighed, så dukkede Kaj op, ikke? Jo. Så dengang blev jeg set meget, og blev meget genkendt på gader og stræder. Det kunne være det samme. Og så var der det minus ved det, at Kaj og Andrea blev så populær en serie, at hver gang jeg åbnede munden, så vendte folk så om og sagde, det er da Kaj, det der. Men det gjorde så også, at mange instruktører ikke rigtig ville bruge mig, for man kunne ikke have en frø på en scene. Så jeg havde lidt tyndt besat nogle gange rent skuespillermæssigt. Det irriterer mig. Ja. Nu er det jo... Nu var det jo der var det så... Hvordan hørte du så om figuren Kaj, og var der inde overhovedet noget manuskript til Kaj? Jeg mener... Ja, for fanden, altså. Der har været manuskripter til det hele. Jeg har selv skrevet det. Der er fine manuskripter til samtlige.
Så det, altså, at det lyder improviseret, det er fordi, du kan ikke forlange, at sådan nogle ældre mennesker, som Hanne Willumsen og mig, skal lære sådan nogle manuskripter 100% udenad. Altså, vi har ganske kort tid til det. Skulle man lære sådan et manuskript, så skulle man have en uge til, hvor man hver dag gik og øvede sig, og så kunne man gå i studiet og spille det. Ja. Men vi læste nogle gange og sammen og diskuterede det, og så kørte vi på optagelser. Og jeg lover dig, der var ikke nogen af de vittigheder, jeg havde skrevet, som vi glemte. Der var måske andre ting, vi glemte, og så satte vi det med, ja, noget, der lignede i hvert fald. Og nogle gange blev det bedre, og nogle gange blev det måske knap så godt. Okay. Det der med Kaj Andrea, er det bare noget, I leger? Ja, det er det også. Hvis det ikke var det, så tror jeg ikke, det var så sjovt at se på heller. Og det var slet ikke så sjovt at lave. Men det er jo seriøst arbejde, vi får jo penge for det. Ja. Og sådan, så vi har værsgoer og afleverer et ordentligt stykke arbejde, ikke? Som vi tror på, at folk gerne vil se. Ja. Men nu hopper vi i tegnefilmsværk. Hop væk. Ja, vi hopper lige væk. Hvem er Baloo i luftens helte? Ja, hvem er det? Det er jo Disney-koncernen, som har fundet ud af, at de kunne bruge figuren Baloo fra Junglebogen til alt muligt andet. Og så har de så brugt ham som figur i de forskellige historier, de har skrevet. Det har jeg jo sådan set ikke noget at gøre med. Der får jeg bare afleveret en film, og så siger de, og så skal du bare snakke som Baloo. Ja. Så mit største problem med Baloo, det var, at han har jo en meget berømt sang. Og eftersom jeg er tonedøv og absolut ikke har en sangstemme i livet, så havde jeg et lille problem der. Ja, det kan jeg godt se. Hvad laver du så nu? Ja, jeg er pensionist. Ja, du er helt pensionist. Fuldstændig. Jeg har holdt op med at lave teater. Ja. Jeg brød mig ikke om det til sidst, og jeg blev... Altså, jo ældre man bliver, jo sværere er det, i hvert fald for mig, at det tager længere tid at lære, uden at lære en rolle totalt. Og en af de sidste roller, jeg havde, der sad jeg på scenen i en halv time, mens de andre spillede komedie rundt om mig. Og så skulle jeg pludselig rejse mig, og så skulle jeg sige en monolog, som fyldte 3 af 4 sider. Ja. Den skulle jeg så kunne udenad og lige lire af. Der kneb det lige pludselig for mig 2 gange, så måtte jeg lige stige, hvad fanden er det, jeg skal sige nu? Og det gjorde, at jeg sagde, nej, så er det vist på tide at holde op. Okay. Ja, det kan jeg godt se. Du kan tro, det er væmmeligt. Ja, det vil jeg gerne tro. Nu er du jo, nu ligger du stemt til Kaptajn Haddock. En skør summer. Jeg kunne vi måske få dig til at tale sig bare nogle minutter, tænker jeg. Når jeg sådan, nej, det er splitte mine bramsejl, Tintin. Sådan noget siger han. Ja. Han siger jo så meget sludder, altså. Ja. Stik mig en whisky. Ja, men det er godt. Det var det hele? Ja. Ja, det var godt. Og må komme til et spørgsmål? Ja, selvfølgelig. Kan man høre lidt Kaj? Jamen, Kaj ligger jo også dernede. Ham eller Andrea, hvordan går det? Han ligger også dernede. Det er dybden pengene er, som jeg siger. Ja. Så. Ja. Ja, men det var godt. Ja. Så kan du slukke alle de der dyre apparater. Ja. Ja, så skal vi se, om man kan komme op af sådan en lænestol. Det gik sgu. Ja.